Vi, der bor her i Esbjerg Kommune, vi har jo igennem lang tid vidst, at energien fylder rigtig meget her i vores by. Vi ved, at det er sådan, at olie, gas, havenergi fylder rigtig meget på havnen. Det fylder meget i hele beskæftigelsessektoren. Men vi har til gengæld også erfaret, at der er mange uden for Esbjergs grænser, som ikke kender til det mere retvisende billede af Esbjerg. Når vi laver byimage-undersøgelser, så er der mange, der finder ud af, at når de bliver spurgt om Esbjerg, så tænker de stadigvæk på fiskeri. Vi er ikke på nogen måde flove over vores fortid, men det er bare ikke længere et retvisende billede af Esbjerg. I dag der er der på den anden side 10.000 mennesker beskæftiget med energi i forskellige former, og der vil komme endnu flere jobs i den sektor i de kommende år. Så derfor har vi alle en forpligtelse til, synes jeg, at gå ud og fortælle, hvor vi nu færdes ude omkring i landet, for den skulle også gerne i udlandet, hvad Esbjerg egentlig er for en størrelse. Og der er der kommet et nyt ord ind, kan man sige, her de sidste par år i Esbjergensernes ordforråd, nemlig energimetropol. Og det er et begreb, som vi gerne vil have udbredt endnu mere. Vi bruger det i forskellige sammenhænge fra den kommunale side og fra erhvervslivets side her i Esbjerg. Men det er noget, som vi gerne skulle have folk til at sige, når det vågner op kl. 3 om natten, og man spørger, hvad kender du Esbjerg for? Jamen, så er det energimetropol. Det er lykkedes for andre byer i Danmark at ændre deres image. Det er en stor øvelse, men jeg mener, at vi er rigtig godt på vej. Og her kan I hjælpe til, hvis vi alle sammen er ambassadører for begrebet energimetropol.